Prøv lige at se. Det er en tallerkenhav. Nej. Nej. Sådan en har morfar ikke engang. Ej, Gustav. Ja, den er flot. Ja, det der, det går græs af. John Deere heaven. Skal du have den også? Nej, Gustav. Prøv lige at kigge på onkel Jerry, Gustav. Ej, hvor er det godt, det var onkel. Så er der rundt med jer. You're gonna need a separate suitcase for all of them. Gustav, hvad med det her? Og den der, eller hvad? Ja, det der er også, det er plastik også. Hey, det var den her, du ønskede dig, med frontlæser. Han har ønsket sig en med frontlæser. Så kan man høre, man kan få den løs. Ja. Se den her. Prøv at vise onkel Jerry. Den er der ikke noget ved. What is that? Det er plastik. Den er ikke god på. This is a great sport, Jerry. Emilie, prøv at se her. There they go. Onkel Jerry. Smil. Kan du vise ham det er? Den skal med på billedet, så vend den lige om, så han kan se den. Og så en ordentlig smil. That's not John Deere. No, but he wants it in the picture too. Okay. Okay, så kigger du på onkel Jerry, så smiler du. Er du klar? Kig på ham. Look here. Jerry. Og så Oh. smil. Now we have Uncle Matt helping Gustav assemble his tractor. They're gonna go For my nephews as well. harvest the grapes tomorrow. So Erica says it's going to be a good harvest. Yeah, it's gonna be really